velkommen til Treenighedskirken til vores fællessang hver for sig i anledning af 75-årsdagen for Danmarks befrielse. Vi har lavet en lille ønskekoncert, og i min kurv der har jeg en masse fine lapper med jeres ønsker på, men der er faktisk to, vi har taget ud, nemlig den blå anemone og en lærke lettet. Det har vi gjort, fordi det er en genganger hos rigtig mange af jer. Så vi starter med at synge En lærke lettet. Det er en sang, som er skrevet af Morten Nielsen på bestilling fra KFUM. Morten Nielsen var i forvejen rigtig kendt i de kristelige ungdomsbevægelser for sine sange. Og der er faktisk ikke ret mange sange, der har overlevet besættelsestiden og befrielsesdagene. Men det her, det er en af dem. Og jeg tror, det er fordi, den er så fin til at forene sorgen over det tabte med glæden over befrielsen. Og så taler det til os, at det faktisk bliver kædet sammen med lærken. Så lærken bliver et symbol på Danmark, på foråret, på tøbrud, på glæde og håb. Og det er jo godt at holde, samtidig med, at man holder fokus på de liv, der tabtes undervejs. Lad os synge En lærke lettet. En lærke lettet og tusind fulgte, og straks var luften et hellesang. De tusind tårne tog til at tårne, så landet fyldtes af klokkers klang. Og byer blomstrer i rødt og hvidt, og det var foråret, der lagt fedt. Og der lagt fedt. Det var en morgen som tusind andre, og ingen morgen i tusind år. Skal vi synge nu? Det er nummer 262 i højskolesangbogen. Og det er Kai Munks fine digt til hans kone Lise. Og det kom med i hans sidste digtsamling, som blev udgivet i 1943. Og man fortæller, at han også i sin julehilsen i 1943 havde aftrykt digtet. Hvis man gerne vil se originalmanuskriptet, så kan man se det på Kai Munk Museet i Den Gamle Præstegård i Vedersø. De fleste af os kender den og elsker den. Og således kom den jo også til at indgå i vores danske sangskat, da Egil Harder satte musik til i 1945. Sangen hørtes dengang, ligesom nu, i lyset af
den likvidering, der var af Kaj Munk i januar 1944. Og for rigtig mange af os fortæller den også om forårets komme med den blå anemone. Og så går vi over til at trække sangene. Og det er Julies sprog. Det er en moderne sang. Og den er skrevet af Benny Holst i 1976 i forbindelse med Julies 75-års fødselsdag. Og den, i virkeligheden har det måske ikke noget at gøre med dagen i dag. Og så alligevel, så tænker man jo, hvis man trækker 75 år fra 1976, så er Julie jo en af dem i Danmarks historien, som har haft et ganske særligt sprog, som man har brugt rigtig meget, nemlig sangens sprog. Og det er også det, sangen handler om. Men Julie er den generation, der er vokset op med, at man har sunget i skolen, man har sunget, når man gik til gymnastik, til gymnastikopvisninger, stævner, når man gik til spejder, når man var i kirken, alle de steder i forsamlingshuset, alle de steder, hvor man sådan forsamlede sig og var sammen, der sang man også. Og så har Julie måske også været en af dem, der har gået til fællessang under 2. verdenskrig, det vi kalder alsang.
Og Julie Sprog har nummer 168 i højskolesangbogen. Så lad os høre den fine sang om sangen. Fast som en klippe og bred som en strand, vild som en dronning i går, fri som fuglenes flok over land, sådan er Julies sprog. Fri som fuglenes flok over land, sådan er Julies sprog. En gang fløj det frejligt fra mund til mund, hver kunne benytte det frit. Det gjaldt forsøger i Grønnelund, fortalte om godt og skidt. Det gjaldt forsøger i Grønnelund, fortalte om godt og skidt. Hvis du var så fuld og modløs og træt, så var en sang dig for god. Måske blev dit sind aldrig lyst eller let, men sproget var det, du forstod. Måske blev dit sind aldrig lyst eller let, men sproget var det, du forstod. Det sprogsjæl, man far os og gav os en snak, linjen var sløret, men klar. Det er lettest at holde en folk i skak, som slet ingen sange har. Det er lettest at måle et folk i skak, som slet ingen sange har. Det sprog, Julie ejer, som kunne være vores, har vi med til at række i to. Vi er fremmed fra hinanden, det er vores kors, vi rammer. Der brænder et lys, en ild, som aldrig dør an. Det sprog, vi har talt, trænger til at fornys, vi må lære det gamle igen. Det sprog, vi har talt, trænger til at fornys, vi må lære det gamle igen. Nu skal I lige se et klip henne fra Gormsgade Kirkegård, hvor Jørgen Dichmann vil fortælle. Her på kirkegården ved Gormsgade, der ligger en række ofre fra besættelsestiden. Og en af de mere markante historier ligger gemt bag pladen her, som er lagt over Poul Mackeprang Nielsen. Han var en ung mand, der var gået ud af Rørkær skole med realeksamen, havde valgt at arbejde med forstvæsen, altså skovarbejde, og skulle derfor væk fra Esbjerg. Han var en tur på Sjælland og kommer så til Silkeborg, hvor han er i 1941. Og der søger han blandt andet kammerater i det FDF-miljø, som han også kendte fra Esbjerg. Derigennem kommer han ind i modstandsarbejdet, og alt ser ud til at gå fint, indtil han sammen med dele af sin gruppe bliver taget i februar 1945. Det var i forbindelse med flytning af et våbendepot, at gruppen blev afsløret, og efterfølgende så roterede gruppens medlemmer mellem Silkeborg, Aarhus og København, og den 12. marts 1945 blev der afsagt dom, og han fik udleveret et stykke papir, så han kunne skrive hjem til sine forældre på Lyngbys Allé nummer 13. Han skrev i cellen i Vestre Fængsel følgende: kære, elskede far og mor og søskende, ja, så er den sidste time kommet for mig. I dag har jeg fået at vide, at min dom er dødsdom, og der er ikke noget at gøre derved. Men jeg dør med en rolig samvittighed i det, jeg har måttet give mit liv for det, jeg har holdt mest af, jer og mit fædreland Danmark.
jeg givet det bedste, jeg har, nemlig mit unge liv, og I har givet noget af det bedste, I har, nemlig et af jeres børn. Når I nu får dette brev, er jeg ikke mellem de levendes tal mere. Men vær ikke kede dig af, til Gud, min frelser, er med mig i denne svære tid. Og han holder nok sin hånd over mig og giver mig kraft og styrke til at stå det hele igennem med højt hævet pande. Jeg beder jer nu blot om ikke at være bedrøvet for min skyld, men søg jeres trøst hos Gud, og jeg beder til, at han må være med jer, indtil I også engang skal lukke øjnene for sidste gang på denne jord. Sørg nu endelig ikke, vi mødes nok en gang igen. Det hele er jo ikke så slemt endda, men det er jo fordi, jeg tror på Gud, og for mange år siden har givet ham mit hjerte. Jeg er taknemmelig for de år, jeg har levet, de skønne dage derhjemme hos jer, de dejlige timer i FDF sammen med kristne kammerater. Jeg siger jer tak for alt, hvad I har givet mig, livet og barndomsdagene derhjemme, ferierne, når jeg har været hjemme. Tak for det, kære far og mor. Og til mine kære brødre og søstre, svoger og svigerinder. Jeg siger jer også tak for de dejlige dage, vi har haft sammen. Tak for hver dejlig time. Tak for hvert et opmuntrende ord. Og tak for økonomisk hjælp i min studietid. Jeg beder jer trøste far og mor så godt I kan, og hjælpe dem i denne svære tid, der nu snart forestår. Bed Gud hjælpe jer. Det er det sikreste, I kan gøre. Hjælp dem, så deres alderdom ikke må blive for svær. Hvorfor har jeg kæmpet? Fordi jeg mente, at Danmark på den måde kunne blive et frit og selvstændigt land, og det var mit ideal. Jeg ville være med til at hjælpe Danmark og det danske folk. For disse tanker og meninger har jeg kæmpet, og derfor må jeg nu dø. Min Gud er med mig, så jeg har ikke mere at skrive. Jeg beder jer nu for sidste gang om ikke at være bedrøvet. Jeg dør for en god sag. Jeg sender de kærligste hilsner til jer, far og mor, Karl, Axel, Kirsten, Lise, Ingrid, Meta og Eli og de små børn. Bed Gud være med mig. De kærligste hilsner til jer alle og venner og bekendte, jeres hengivne Poul. Dagen efter bliver han skudt i Ryvangen og begravet der. Men efter befrielsen ønsker familien hans lig gravet op og flyttet til Esbjerg, og han bliver begravet ved en stor ceremoni fra Vor Frelsers Kirke den 22. juni 1945. Jeg trækker en ny. I Danmark er jeg født. Der har jeg hjemme. Det er nummer 356 i Højskolesangbogen. Og det er H.C. Andersens digt, som der her skal synges. Det er også Danmarks uofficielle nationalsang. Yngre musikere har indspillet den og dermed givet den et nyt liv og givet den videre til nye generationer. De har ændret lidt på melodien og på rytmen, men man kan godt genkende den, og teksten er den samme. I Højskolesangbogen er den nummer 356. 356. Og den står med to melodier. En er Rung og en er Schierbeck. Men vi vil gerne på forhånd undskylde, hvis vi vælger den forkerte melodi. Men vi har altså valgt, at vi skal synge Schierbecks melodi i dag. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg råd, der fra min verden går. Du danske sprog, du min moderstemme. Så sødt velsignet du mit hjerte når. Du danske friske strand, hvor alt i skimpet kaffe står mellem æble går og runde æble. Dig elsker jeg, Danmark elsker jeg.
sengen, mere i den herne til den åbne strand. Hvor stofffuld månen over kvæver engen, så dejligt som i bøgens fædrene. Danske friske strand, hvor denne brunen ejer. Gud gav os den, Gud giv den bedste sejr. Dig elsker jeg, Danmark mit fædreland. En gang du danske friske strand, hvor hjernets guldmund finder. Gud, giv dig fremtid, som han er dig ender. Dig elsker jeg, Danmark mit fædreland. Født, hvor jeg er hjemme, hvor jeg har gået og for min hjerte mor. Hvor skubbet er min hod og støtte stemme, og så min sømmes et mit hjerte mor. Gud, danske friske strand, I grønne øer, mit hjertes hjem er nede. Dig elsker jeg, Danmark mit fædreland. Nu trækker jeg et nyt ønske. Det er et yndigt land, og det er, skal jeg lige se, nummer 347 i højskolesangbogen. Ja, det er jo vores nationalsang, og jeg tænker, at langt de fleste i hvert fald kan synge vers nummer 1 udenad. Så kan I jo kigge i højskolesangbogen ved de efterfølgende vers. Der er et yndigt land, det står med bløde byen, nær salten Østerstrand, nær salten Østerstrand. Det vogter sig i Bakkedal, det hedder gamle Danmark, og det er Frejas land, og det er Frejas land. Der sad i Fortuns fjeld, de andes bilde kæmper, mod hvilende fastet, mod hvilende så drog de frem til fjend og smid, og hele deres minde. Bag højens bort er sted, bag højens bort er sted. Det land endnu er skønt, de blåser søen bedre,
altar. Og livet står så grønt, og livet står så grønt. Og alle kvinder skønne mør, og mænd og raske svende. Bebor de danske skyer, bebor de danske skyer. Helt rødt og fædre land, i hver en grønne borger, som virker af andre, som virker af andre. For gamle Danmark skal vi stå, så længe byen spejler sin top i bølgen over, sin top i bølgen over. Jeg trækker en ny. Den danske sang er en ung blond pige. Ja, Jakob. Så kan vi overveje, hvem af os, der er mest blond, og hvem der er mest ung, og hvem der er mest pige. Men det er jo, uanset om man er en ung blond pige eller ej, så kan man jo sagtens synge den her sang, som er fuld af fine symboler og har et virkelig flot billedsprog. Og det er jo lige præcis det, der gør det fuldstændig ligegyldigt, om man er halvgammel som mig eller halvskaldet som Jakob. For man kan sagtens synge den på de vilkår, man nu selv har og synes, den giver mening. Nummer 162 er det i 18. udgave af Højskolesangbogen, som faktisk også på ryggen har stående et lille citat fra netop denne sang. Så syng da Danmark, lad hjertet tale. Og så fortsætter den til hjertesproget. Er vers og sang. Og så bliver det næsten ikke smukkere. Den danske sang er en ung blond pige, hun går og lønner i Danmarks hus. Hun er en det afgårige, hvor bøgen lytter til bølgers mus. Den danske sang og den dybe sklinger, har gang af klokke af sværes gjold. I moros bruser på bedre vinger, en stærke tone fra hele. Alsællands hynde og Jyllands hælde, de tvænde klange er blidt og bort. Skal sangen runde for at melde, der er det inderste os og vores. Og tidens gifter og sælder mildes, men kunst og kamp kræver den i sår. Det alt og bål og vores sæsken vildnes, det flammer vildes i bjergebål. Så syng da Danmark, lad hjertet tale, til hjertes formet er vers og sang. Og lærer kan vi af nat og gælde, at mærken over den grønne vand. Og blæsten suser sin blinde vise, og stranden drønner sit højtiske. Fra vedens lys og fra stadens vise, skal sangen løfte sig ung og holdt af. Så er det tid til et lille klip fra Lokalhistorisk Arkiv med Jørgen Dickmann. Jørgens mand i marts måned 1945 satte faktisk en lavine i gang.
Børge Pugård Thomsen blev stoppet, eller forsøgt stoppet på hjørnet af Skolegade, Stormgade, og han trak til våben, skød mod en stikker, han var kommet i nærheden af, sårede ham hårdt, ramte en tysk soldat, men så kom en tysk enhed og skød Børge Pugård Thomsen i stedet for. Han var ikke død med det samme, men lå på fortorvet, og forsøg på at hidkalde ambulancer og lignende blev simpelthen forhindret, så han forblødte simpelthen på fortorvet. Der stod ikke noget i aviserne om hændelsen, men det illegale blad Vestjyden, som kommunisterne stod bag, havde nyheden på siderne. Og da han blev ført i kapellet, så var der mange kranse og blomster, og det fulgte med til den meget store bisættelse i Sions kirke. Det var pastor Bensen, som forrettede den, og vi har desværre ikke hele talen, han holdt, men han lagde an til at understøtte nationale værdier, som var kæmpet for, og der blev fortalt, at Børge Pugård Thomsen havde været en god national mand. Formodentlig er de ord og fortællingen grunden til, at pastor Bensen få dage senere selv blev mål for en af tyskernes hævnaktioner. Jeg trækker en mere. Hvor du sætter din fod. Det er en moderne sang til ungdommen. Man kan sige, at den er skrevet helt i overensstemmelse med det, som højskolerne står for. Det er en tale til ungdommen om, hvad det vil sige at indgå i relationer. Og både de der meget private og lidt intime, det handler om ansvarsfølelse og forpligtelse. Og på den måde kan man godt binde den sammen med dagen i dag, hvor vi jo også tænker tilbage på nogle af dem, som synes, at de havde et ansvar, en forpligtelse til at følge deres hjerte, til at følge deres samvittighed, og dermed også satte livet på spil for Danmarks skyld. Hvor du sætter din fod, har nummer 206 i højskolesangbogen med en meget elsket melodi af Sigurd Barrett. Sætter din fod, krydser frem af de drømme, du driver imod. Ved de veje, du finder, vil man snart nok gevinder. Om du flyver omkring eller står så råd, bliver der spor af din fod. Når du din hånd, ser du synlige spor af usynlige bånd. Du har fat i et stykke af dit medmenneske stykke. Det kan fylde som flod eller eje et ton. Når du med i en dans om forskærelses lyd. Og hvis fremtid bliver farvet, så den klang du har arvet. Det er slægternes rytme, der rører din køl. Skal leve en del til at elske og slås.
Trækker jeg den næste. Det haver så nye lien regnet. Det er nummer 497 i højskolesangbogen, og det er den sønderjyske kampsang, som blev sunget rundt i Sønderjylland efter nederlaget i 1864. I besættelsesåren der blev sangen også taget til hjertet af hele landet, som jo netop i de år gjorde fælles kor med sønderjyderne. I år er det så 100 år for genforeningen i 1920, og ligesom befrielsesdagen i dag, for 75-årsdagen, så kan det jo ikke fejres på den måde, som vi havde tænkt os. Så lad os sende en tanke til både genforeningen og til befrielsen, når vi synger, det haver så nylig en regnet. Og jeg ved godt, at man i Sønderjylland står op under sidste vers og gentager de tre sidste linjer. I må gerne stå op, men vi gentager ikke de tre sidste linjer i dag. Det haver så nylig en regnet, det har stålet og fisket i vores frøje rådgræs er flyet over egnet, både på nakke og lås for vores mål. Årets nød har sin lov, der blev lyst i vores skål, at var kort indtil alt er stålens skål. Det har regnet, men regnen gav grøde. Det har stormet, men stormen gjorde var stærk, som de troede, at stormen alt var øde. Så de vårkraften spirende væk, for de gamle som faldt, er der nu overalt, de vil møde hver gang der bliver kaldt. Og de troede, at hjertebånd kan briste, og de troede, at lemmes kan overræt. De skal lide, de aldrig ser de sidste, de skal lide, at ingen bliver træt. De som årene brændt, sås det brændende brændt, kræfter flyttes for kræfterne som svært. De kan spære med farver og med pæne, de kan lokke med løfter og med løn. Fælles bord giver våre tanker mene, fælles vilje gør kamp dagens løn. Nye stridsmænd skal bære, nye stridsmænd skal bære, smutte kris om den fane vi har kære. Ja, det haver så nye lien regnet, og de træer, de drøber endnu. Mange er forude og trænet, men en dag er vi fredig i ro. Vi er egnet af spor, for vi kender det ord. Vi har slet ingen past for den som tror.
Vi tager et klip mere fra Lokalhistorisk Arkiv, hvor Jørgen Dieckmann fortæller og gør os lidt klogere. Det var her af Gormsgade, Emil Lindskov pludselig kom cyklende med sin kammerat ca. 200 meter der bag efter sig. Og her på hjørnet blev Emil så anskudt op af nogle tyske soldater, der bad ham stoppe. Det havde han ikke til sinde, for han havde jo våbnet på bagagebæret. Og i stedet for, så skød de ham, og han døde faktisk lige på hjørnet herovre. Og den 17. marts 1946 blev der sat en mindeplade på Gormsgaden lige her bag. Jeg trækker en mere. Kom mig, du søde Mille. Det er en rigtig glad sang. Og nu er det jo lidt sådan, at heldigvis så er mig jo kommet, nummer 292 i højskolesangbogen. Vi synger om maj, den blide maj med sommergrønt. Kom mig, du støde mille, gør skoven af tak. Til den sidste sang, som vi har bestemt, skal være Poul Henningsens revyvise, der hedder Man binder os på mund og hånd. Den skriver han i 1940 til den revykomedie, som skal have premiere i maj måned. Den hedder Dyveke, og den bliver ikke særlig populær hos besættelsesmagten, for de kan faktisk godt høre, at teksten her ikke kun handler om ægteskabets snærende lænker, men den handler også om besættelsesmagten i høj grad, når man siger, at man ikke kan binde ånd. Ingen af os, der er her, kan synge lige så smukt og godt som Liva Weel. Det er den opgave, der ikke nogen af os, der påtager sig. Så der har vi fået Søren Storm til med sin fantastiske violin og give det hele den sjæl, som den her sang fortjener. Tak fordi I ville være med til vores fælles sang, Hver for sig. Det her er en lille snaps af et arrangement, der skulle have været, og som vi håber på, at vi kan tage i mere eller mindre fuld længde den 3. september. Kig på vores hjemmeside www.treenighedskirken.dk. Tak for hjælpen til de små klip fra byen her, til vores lokalarkiv og Jørgen Dieckmann ikke mindst. Og skulle man have lyst til at fordybe sig i den her periode i Esbjergs historie, så når alting åbner igen, så kig forbi Sydvestjyske Museums Esbjerg-afdeling og se den fine udstilling Besat. Pas godt på jer selv, pas godt på hinanden, og vi glæder os til at se jer igen, og forhåbentlig ses vi til et større arrangement den 3. september. Thank you.
Thank you.